årets guldmand. Og der er faktisk en hel del, der skal overrækkes i den kategori ud fra forskellige ansatte. Og til at præsentere den her pris, der kommer Thomas Bro Larsen, som er indehaver af Guldcentret og reality-deltager og blogger Jan Iræ. God aften, mine damer og herrer. Så er vi klar til aftens vigtigste priser. Det er selvfølgelig årets guldmænd, vi skal have fundet. Og til at starte med vil jeg bare sige, det er endnu en gang en stor ære for os i Guldcentret at få lov til at uddele den her pris. For vi synes, at godt håndværk, det skal værdsættes. Så kan vi ikke lige starte med at give jer selv en kæmpe hånd, så vi lige kører de der servietter. Kom så! Vi håber, I hygger jer, får noget godt at spise og lidt at drikke, og så vil vi glæde os til at se, hvem der har vundet. Er I spændte? Den næste er Guldmand 2-4 ansatte. Og finalisterne er... Årets Guldmand med 2-4 ansatte præsenteres i samarbejde med Guldcentret. Og finalisterne er... Complete. DK Guld Entreprise. Floortech Guldafslibning. God guldslibning og boligrenovering. Pages Gulve og Partner. Sieler Guldafslibning. Og vinderen i kategorien Årets Guldmand 2-4 ansatte er Pages Gulve. Endnu en vinder i Spotlights på vej ned mod scenen denne onsdag aften i cirkusbygningen. Hvor vi altså er i gang med at hylde årets guldmand, virksomheder i forskellige kategorier, forskellige antal ansatte. Og her den seneste vinder, som træder op på scenen til bifald her i aften i København. Tusind tak. Det var fantastisk. Syv år siden, så den glæder vi os til at få hjem til samlingen. Så ja, kan have en god fest alle sammen. Og vi siger tak i lige måde til det med den gode fest. Og så jeg der kigger med derhjemme på Facebook-siden Anmeld Håndværker. Jeg kan godt afsløre, at der kommer flere gæster forbi i løbet af aftenen i transmissionen der. Og her i cirkusbygningen, der har vi prisfest, og vi har også meget mere underholdning på vej.